Jeg står hernede i Kelså Holbæk. Hvem er det, jeg står med? Du står her med Mads, og jeg er butikschef her i Holbæk. Er du klar på at svare på nogle spørgsmål? Ja, i hvert fald. Se, du får nogle opgaver af mig. Den første opgave, det er, at du får 20 sekunder. Og kun 20 sekunder, til at beskrive din butik for. Er du klar på det? Helt sikkert. Jamen, dine 20 sekunder, de starter nu. Jamen, Kelså, det er en holdbutik, og vi sælger brætspil, vi sælger alt inden for kortspilsverdenen næsten. Magic, Pokémon, Yu-Gi-Oh! Og så videre. Vi har live-rollespil, og så har vi også vores merchandise, alt inden for Pokémon og alle de andre verdener, som Fallout og alt sådan noget. Så man kan lige, 5 sekunder, hvad kan jeg sige? Det gik da også fint. Så nu, når vi er her med lokaler, så bliver jeg simpelthen også nødt til at spørge, hvad er din Disney-film? Ja, men det må nok være Cars. Jeg har et barn på 2, og det er så også sandt søgning. Ja, men jeg ved ikke hvorfor, men Cars den slår mig bare. Jamen, jeg har 3 spørgsmål til Disney-spørgsmål, og nu bliver det svært. Ja. Mit håb det er jo, at der er ingen, der kan regne ud. Så må jeg gøre mit bedste for, at jeg kan regne ud. De første 2 spørgsmål, det er emojier. Og så skal du ud fra emojierne igen. Og seerne får lige lov til først at se. Hvad er det her for en film? Det må være op. Det var den nemme. Så prøver vi med den lidt svære. Det ligner, er det den der Zootopia? Det er lige hvad det er. Og så prøver vi med den absolut sværeste. Mit mål er jo, at der er ingen, der kan få lov til at gætte, hvad det er. Jeg har gjort det lidt sværere. Jeg har gjort grafikken lidt dårligere. Vi kan kalde det var med vilje planlagt, eller jeg er lidt tør for læggeplanterne. Det er sådan lidt, hvad man vælger. Okay. Men værsgo, der er scenen. Så til at starte med vil jeg jo sige Atlantis, men... Du får kun et gæt, desværre. Og indtil videre er der ikke nogen, der har gættet rigtigt, og jeg håber, at jeg går igennem alt sammen, uden nogen, der har gættet rigtigt. Kan jeg presse dig lidt for at svare? Ja, vi siger, jeg tror, jeg siger Skatteplaneten. Det er et fint bud, og det er desværre forkert. Så jeg er vandt igen. Hvad var det? Det kan du først få at vide bagefter. Ej. Tjek YouTube, så får jeg lov til at finde ud af det. Til allersidst, hvornår holder I lokalen nu? Hver mandag fra 15 til 18, sådan cirka, plus minus det løs. Så er det bare at komme hen. Jamen, tak fordi du gad os. Tak da.